Det er nok kvinderne, der er mest glade ved den nye grundlov. For mændene er det kun en udvidelse. For os er det det hele. Sådan lød ordene fra kvindesagsforkæmperen Jutta Bøjsen Møller her på Himmelbjerget den 6. juni 1915. Og kvinderne, ja de havde faktisk en særlig grund til glæde. Dagen forinde var grundloven nemlig blevet ændret, og danske kvinder havde endelig fået valgret til Folketinget. Når vi nu om lidt skal hen på bjerget og plante et egetræ, Kort efter talen blev spaden stukket i jorden, som den øvrigt gjorde det over 30 andre steder i landet i de dage for 100 år siden. 30 såkaldte kvindeæge blev nemlig plantet rundt om i landet som symbol på kvindernes sejr. Og netop den historie om kvindeægene ved Ph.D.-studerende Astrid Elke Sørensen her en hel del om. Dels så plantede man en e, fordi at det var et træ, og træ det er jo et symbol på noget, der er levende, som konstant vokser og som har stærke rødder tilbage i fortiden, men også vokser ind i nutiden og bliver ved med at sælge nye skud. Herudover har man i Danmark en lang tradition for at plante egetræer som mindesmærker. Og netop Himmelbjerget er faktisk fyldt med mindesmærker over stemmeretten. For eksempel blev det berømte Tårn på Bjerget opført til minde om grundloven i 1849. Og derfor takker vi mændene på denne dag. Uden dem kunne vi jo ikke have fået den. Ja, lad os komme tilbage til 1915 og Jutta Bøjsen Møllers tale. Hun takkede mændene. Men hvad var det ellers for en tale, hun holdt? Det var på mange måder en tale, som var meget klassisk for den tids borgerlige kvinder, der deltog i politisk agitation. Det var en tale, der tog udgangspunkt i den personlige oplevelse. Bjørnsson sagde en gang til mig, Fru Møller, vi må have kvinderne med om det gode i verden skal sejre. Grunden til, at Jutta Bøjsen vælger at holde lige den her type tale, Æh, er sandsynligvis, at, øh, at hun netop vil slå på en særlig kvindelighed og en særlig øh, kvindelig øh, bidrag til dansk politik. Men vi har noget, som mændene ikke har, og som ikke kan undværes. Hverken i det lille eller store hjem Danmark. Det er vores kvindelighed, moderlighed, mildhedsmajestaten, som grundvis siger. Det er en gave fra den store millighedsmagisat, hero ventil. Og kun når vi tager ham med, kan det gode i verden sejre. Om det gode så har sejret i verden her 100 år efter mildhedsmajestaterne fik stemmeret, ja det kan man jo diskutere. Mindesmærket til gengæld, kvindeen, ja den trives fremragende her mellem lejende børn på Himmelbjerget. Sådan er det dog ikke gået alle de andre kvinde i -e rundt om i landet. Blandt andet var der kvindeen, der blev plantet i Tosing, som ret hurtigt efter, at man havde plantet den her e, gik ud. Og der opstod simpelthen historien om, at grunden til det her egetræ, det gik ud nærmest med det samme, var fordi at mændene i byen hver nat sneser sig ud for at tisse på træet.